Vi skal i gang med noget angrebstræning, og vi tager udgangspunkt i Brøndby Masterclass. Et træningsprogram, der er lavet af Peter Folgast. Og det handler om, hvordan man skaber den her kloge angriber. Og den kloge angriber, det handler rigtig meget om, hvordan man opsøger gratis mål. Det skal vi nok vise lidt senere her, hvad det er. Og så handler det om ligesom at effektivisere sine afslutninger. Skære sekunder af, så man afslutter hurtigt, man afslutter effektivt. Og man opsøger de her kloge, gratis mål, der er. Vi træner ikke med målmænd. I stedet for, så sætter vi en masse mål op herinde. Så man skal hele tiden orientere sig ind i målet efter at få afsluttet de steder, hvor der er frit. Og så er der den her universelle regel, som er, at hver eneste gang den rammer en stolpe, så skal alle ind og følge op. Og der er selvfølgelig straf til dem, der ikke følger op. Angrebstræning. Vi skal i gang med at snakke det her omkring, hvordan man laver den rigtige afslutning. Og lidt omkring, hvordan man opsøger gratis mål. Og hvis vi skal starte med et gratis mål, hvad kunne det så være? Rebound. Rebound. Hvorfra? Stolpen af. Ja, det kan fx være, at du søger den op, når den rammer stolpen, og så afslutter. Færste. Ja, men det kan også være, at man løber ind, og hvis Marius afslutter den, så følger du op. Eller man følger op på sine egne afslutninger. Men i hvert fald det her med især at følge op, også, hvor du dumper lige ned til en. Er man den første over den, så er der et gratis mål. Det kan kunne skaffe 3 point. Et pissegodt eksempel, det er, hvis nu vi ser en forsvarsspiller herude, der spiller ind til midterforsvaren. I presser midterforsvaren, og I kan godt se, at han har tænkt sig at løbe tilbage. Hvad gør den kloge angriber så? Han tænker, at han vil aflevere til ham der forspilleren derude i siden. Jamen det ved vi, han vil. Og så kan I presser nu, I kan se, at han vil aflevere tilbage til målmanden. Hvad gør den kloge angriber så? Jagter hvad? Hvorhen? Bolden. Ja, bolden ned mod målmanden. Og det, der, han skal bare fuck op én gang. Så får I den. Der er stor chance for, at I klapper den ind. Gratis mål. Lige præcis. Derfor så laver vi en masse angrebstræning nu. Og det gør vi netop det her med. En angriber, hvad er det første, I bliver spurgt om? Du spiller angriber, ikke også? Hvad er det første, du bliver spurgt om, når du kommer hjem? Hej far, vi vandt 3-0. Ja, mange måder scorede. Ja, lige præcis, ikke også? Så kan du være, at sige, jeg scorede ikke, men du kan angriber. Men det er lige præcis det første, man bliver spurgt om, hvis det er vennerne oppe i skolen. Ja, vi vandt 6-1. Hvor mange mål scorede du? Ingen. Nå, okay. Det var det dårligt. Ej, men vi vandt jo. Lige præcis. Angriber, I bliver målt på én ting. Hvor mange mål I scorer. Den rigtige afslutning, også hvordan vi gør den effektiv. Hvad er de 3 steps, vi arbejder med der? Kig op. Ja, hvad er det første, vi skal have? Bolden den triller. Hvad er det første, vi gør? Det pænder med bolden. Ja, det rigtige tilløb. Og hvad er det rigtige tilløb, hvis du skal prøve at vise det på bolden derovre? Ja, det er så... Hvad er det, vi har... Det vil sige... Altså, der er god afstand, så du lige... Ja. Så du kan time det løb ordentligt. Du timer løbet nemlig, ja, så det vil sige 3 lige store skridt, ikke også? Ikke nogen mellemskridt, ikke også? 3 lige hurtige, og så, lige lange skridt. Så inden du skal til at skyde, så skal du kigge lidt op, men ikke for meget. Og hvordan kigger vi op? Sådan. Ja, så øjnene på bolden hele tiden. Det er især en vigtig ting, som angriber det her med, at vi kan kigge bolden, og så kigger vi op med øjnene, så vi hele tiden kan se bolden hernede. Det her med at skulle kigge op sådan her, og ned igen, totalt spilder tid. Så kig på bolden, lige kig op. På målmanden ned igen. Afslut. Og hvad er så det sidste, vi gør? Nu har vi afsluttet. Hvad gør vi så? Følger op. Vi følger op på vores egen afslut. Lige præcis. Så vi tager bare et par helt simple. Jeg sender en bold afsted. I øver jer i det her. Det er rigtigt tilløb. Øjne på bolden, mens vi lige kigger op. Følger op på egen afslutning. Okay?